Hej, jeg er Kenny, og jeg er formand for foreningen Animikita. Vi har en hjemmeside, der hedder animikita.dk med venstre. Og vi har en forening i Aalborg, hvor vi holder to træf om året, to store, et i foråret og et i efteråret. Og så har vi hver måned et tippitræf. Og det her, det er et af vores tippitræf, hvor vi er på Cosplay Walk i Aalborgs gader, hvor vi pt. Har slået os ned i Karolinlundparken, hvor vi så ellers bare sidder og chiller og hygger. Og vi er kommet udklædt. Vi har lidt Lovita og lidt cosplay og lidt casual. Så hvis I har lyst, så kom og join os. Som sagt, vi er på Facebook og på vores hjemmeside. Vi kan rigtig godt lide anime. Kisse!